Provatoren, mysteriet om den forsvundne koloni fra North Carolina. Har du set sæson 9 af Netflix-serien American Horror Story? Den, hvor Kathy Bates spiller en falleret skuespillerinde med primadonna-nykker. I serien spiller hun Thomasine White, også kaldet The Butcher, og her går hun amok i en psykose, hvor hun ikke kan adskille sig selv fra sin rolle og smadrer alle dem, hun overhovedet kan slippe af sted med en slagterøkse. Sæson 9, som bærer titlen Roanoke, er skabt som en film i filmen. En reenacted amerikansk paranormal-serie i stil med for eksempel My Haunted House. Den handler om en engelsk koloni på øen Roanoke ud for North Carolina, som bliver slagen af hungersnød. Og derfor rejser lederen John White tilbage til England efter nye forsyninger. Imens tilkæmper hans kone sig magten, og de, som ikke lyder hendes ord, bliver slagtet med hendes økse. Sæson 9 er som altid fyldt med vold, død og action. Det klassiske narrativ, som vi kender det, med cliffhangers og det hele, altid binge-worthy. Men vidste du, at den var baseret på en sand historie? Det er den. Virkelighedens Roanoke var en engelsk koloni, der blev grundlagt på det, der i dag er Dare County i North Carolina. Kolonien Roanoke blev grundlagt i 1587, og ekspeditionen blev ledet af John White på vegne af den engelske krone. Kolonien blev som i serien også i virkeligheden ramt af hungersnød og sygdom, og John White sejlede tilbage til England for at skaffe nye forsyninger. Før John White rejste, instruerede han indbyggerne til, hvis de skulle blive overfaldet af øens indfødte, de såkaldte indianere, så skulle de skære et kors i træ, så White ville få bekræftet, at det var det, der var sket. John Whites rejse fra England tilbage til sin kone og sine medkolonialister blev forhindret, idet den engelske flåde inddragede alle sine skibe til deltagelse i den spansk-engelske krig, der brød ud i 1588. Først i 1590 kunne John White rejse tilbage til Roanoke. Men da John White kom tilbage, var kolonien væk. Helt væk. Alle huse og beskyttende hegn var med stor omhu nedrevet og fjernet. 115 mennesker var forsvundet som duk for solen. Der var intet at se, og heller ikke noget kors, skåret ind i noget træ. Men i midlertid var der skåret noget andet ind i en pæl. Det var ordet Croatoan. Croatoan, vidste White, var en nærliggende ø, og han formodede, at Roanokes indbygger var flyttet dertil. Men på Croatoan var heller ingen koloni at se, og ikke en eneste ledetråd, som kunne fortælle White, hvor indbyggerne var blevet af. Blev kolonien overfaldet og dræbt af krigere fra Powhatan-stammen, som boede på Croatoan? Eller blev de måske slagtet af tidligere kolonialister, som også var vilde og gale af hungersnød? Ingen af de undersøgelser, som hidtil har fundet sted, har kunne påvise hverken den ene eller den anden massakre. Der er foretaget DNA-undersøgelser, som måske kunne lede forskerne på sporet af en integration mellem koloniens indbyggere og de omkringliggende stammer, men også disse undersøgelser har været en blind vej. Måske har American Horror Stories forfattere været ramt af inspireret clairvoyance, da de skrev manuskriptet til sæson 9 og beskrev hændelsen præcis som den var. Fyldt med vold, død, en blodtørstig kvinde med en slagterøkse, og en spøgelseshær bag sig, men som altid lige meget hvor fantasifulde og eksotiske mysterierne synes at være. Så ligger der en virkelighed bag de sande historier, som ofte er baseret på katastrofer og tragedier, der ligger så langt fra vores liv, at det næsten ikke er til at forstå. I det her tilfælde ramte ulykken de engelske kolonialister, men det allermest uhyggelige af alt af den skæbne, der tilfaldt kontinentets oprindelige indbyggere i århundrederne, der fulgte det herrens år 1492.